Du er lækker, Mathias. Ja da, skal det ikke have et ordentligt hyl og sådan en klap i hænder?
Ja, ved den her aften her, der skal vi have noget hjælp. Og vi skal have hjælp fra nogle dommere, der skal være med til at give nogle bemærkninger hen ad vejen. I forhold til, hvilket præstation den enkelte sanger har gjort her på scenen. Jeg skal lige bede om at bemærke, at på bordene er der en enkelt blyant, så den skal I deles om. Jeg ved godt, det er et socialt fænomen, og det må vi simpelthen også vi kan praktisere her i aften. Og når stemmesedlerne, når I har fundet den, I allerhelst gerne vil have, synes, at de har gjort det bedst, jamen så i pausen, når der kommer en længere pause, og I skal opleve noget andet, så skal vi nok komme og samle dem ind. Men vi skal have lidt hjælp fra nogle dommer, og de sidder faktisk i mulm og mørke nede bagved. Man kan lige skæmme dem lidt der. Og Sofie Karoline, som sidder i midten der. Giv hende lidt op. Den går op på sektorerne af. Har I ikke spillet en rigtig? Så har vi Rikke Eon. Også på sektorerne af. Det er utroligt bedst. Og vi har selvfølgelig også en mandlig dommer. Ikke fordi det skal være blank mand, men noget lignende. Men Henrik, giv ham lige en rigtig stor hånd. De kommer på arbejde i dag. Men den første solist, vi skal høre, skal I lige sikre på, at jeg siger det rigtigt her. Gitte Marie og Benny Majs. Giv en rigtig stor hånd til!